Hula hopring transport er en aktivitet, du kan lave både inde og ude. Den henvender sig primært til mellemgruppen. Den kræver rekvisitter i form af hula hopringe og ærteposer. Den gruppe er cirka 3-5 børn. Hver gruppe skal stå i en hula hopring, der ligger på jorden. Bag hver gruppe ligger endnu 2 hula hopringe, som børnene løfter op og placerer foran sig på jorden i retning mod målet. Jorden er giftig, og for at komme frem må børnene kun bevæge sig inden for hula hopringene. Det gælder om at komme ned til den anden ende. Samtidig føres en ærtepose ned mod målet. På hovedet, i hånden, på armen eller på måder, som børnene selv finder på. Denne aktivitet kan justeres til storegruppen eller lillegruppen ved at ændre udfordringerne, så de passer til barnets niveau. Eksempelvis kan den opjusteres til storegruppen og blive til en ny samarbejdsleg ved at lade børnene stå i en cirkel med hinanden i hænderne. En hula hopring sendes rundt i cirklen via børnenes kroppe, uden at de slipper hinandens hænder.